Jeg ved egentlig ikke helt, hvad jeg vil være, når jeg bliver stor. Jeg kan rigtig godt lide dyr, så måske jeg gerne vil være dyrlæge. Men på den anden side, kunne Business Development Engineer også være et oplagt uddannelsesvalg. Jeg har altid været lidt af en entreprenør. For jeg motiveres nemlig af at lave rentable forretninger. Offentlig transport er derimod ikke lige mig, så campus skal være inden for cykelafstand. Uanset hvad jeg vælger, så er det afgørende, at der er synergi mellem studiet og erhvervslivet. Og gennem et omfattende netværk skal jeg nok få indfriet mine ambitioner. Men når ugen er omme, skal jeg altså også have tid til at koble af og pleje mine sociale relationer fra studiet. Gerne med en kold brik. Så jeg ved egentlig ikke, hvad jeg vil være, når jeg bliver stor. Men jeg ved, at min fremtid er i gode hænder.